skovsnogen. Jeg glæder mig til at se, hvad der er derude. Her er vi ankommet til skovsnogen. Det siger vi. Kan du hygge dig? Ja, hej hej. Hej hej. Det var ret fedt at se. Nu begyndte det at regne, så nu drøner vi til McD og køber noget mad. Hvis I synes, det var spændende at se, så kunne vi måske godt køre ud og se det. Jeg sender et link nede i beskrivelsen. Så er vi kommet frem til McDonald's. Og jeg glæder mig til at få mad. Se! Oj, det var godt nok lækkert med noget McD mad. Det var det for den her video. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at like og subscribe. Og måske kan I også godt skrive ned i kommentaren om nogle flere steder, hvor man kan tage hen og hygge sig i disse coronatider. Farvel!